Ja, det er et muslimsk manifest, der er skrevet af Shirin Khan Khan på hjemmesiden kristemuslimer.dk. Og det er en meget modernistisk tekst med noget senmoderne over sig. Der bliver blandt andet sagt, at det er et forum for dig, som søger Gud, for dig, som er søgende, hvilket er meget senmoderne med, at man er på søgen efter sin Gud, og den tro, man gerne sådan vil have. Og derudover også, at man kan blande troende. Og derudover nævner de også her, at kvinder er meget underrepræsenteret synlige og de offentlige rum, hvilket man vil ændre, hvilket også er meget senmodernisk. Der bliver slået ned på Koran blandt andet de her 2 steder, og hernede i nej ikke der, de 2 steder her. Og Koranen, det er Guds ord. Man mener, det er direkte tale fra Allah, og det er en bog, hvor man kan finde information og viden. Det er Gud, som er forfatter til Koranen, og der er 114 kapitler, også kaldet for surah. De er skrevet på sådan en måde, som man ikke kan huske det. Og omkring 700-tallet, mellem 652 og 700-tallet, mener man, den er blevet skrevet ned under den 3. kalif, hvor at Allah havde fortalt Muhammed de ting. Og Koranens genre, det er en religiøs normtekst / grundtekst, og Koranen den indeholder Guden, troen, kulten, vores rolle på jorden og lov og moralske anvisninger. Muhammed, det er profeten Muhammed, som blev født i Mekka i 770, og i 610 der fik han åbenbaringerne, og de fortsatte så med at komme i cirka 22 år. Ifølge islam, så sender guden Allah, englen Gabriel, besked til Muhammed om, hvordan mennesker skal opføre sig, og det forstår Muhammed så og er rigtig god til at huske det. Og det er så hans, de åbenbaringer, han har fået fra Allah, som er blevet skrevet ned. Og der bliver, snakket om blandt andet, blandt andet snakket om fredagsbøn, og at man kvinder burde kunne lede talen til fredagsbøn. Og bøn, det er en af de 5 søjler, hvor den første, det er trosbekendelse, så kommer bønnen, almissen, fasten og pilgrimsfærden. Og bønnen, der er, man beder 3 gange i islam. Man vender sig ned mod Mekka, hvor man også der man rejser på pilgrimsfærd, hvor man skal ned, og så beder man rundt om Kaabaen. Så er der fasten, hvor man faster i en måned. Man må så gerne spise, når det er mørkt. Og det er små børn og syge og ældre, de skal ikke deltage i fasten. Og så almissen, det handler om, at dem der har mere, de giver noget til dem der ikke har så meget. Koranen nævner også meget med, at man skal være god og sød og tage sig af de gamle, og det går også lidt ind under almissen. Og så mener man i islam, at der er en dag vil komme, en dommedag, hvor man skal straffe for sine synder. Dog har man ikke arvesynd i islam. Ja.